Hej, velkommen til den her video. Og først vil jeg lige sige godmorgen til jer alle sammen. Så ja, jeg ved godt, det er ret tidligt, at jeg filmer den her video. Klokken er 8:39, når jeg filmer den her video. Så ja, men i den her video skal jeg åbne den her pakke her, jeg fik på Shein. Nu har jeg bestilt på Shein, og jeg fik den her pakke i går med at købe. Lige åbnede den i går, eller lavede en video, fordi at jeg var sammen med mine venner, og vi skulle være sammen, og sådan. Så derfor skal jeg åbne den i dag, og jeg tænkte, at jeg ville lave det på en video, som jeg har gjort med resten af gange, jeg har bestilt et hakki. Så ja. Og jeg viser jer lige her om bag, der står adresse og sådan nogle ting. Så ja, og jeg klæder mig vildt meget til åbnen, og det bliver bare lille hårdt, fordi så meget har jeg heller ikke bestilt, selvom det nok ligner, at det kommer sådan en stor pose, men så meget har jeg ikke bestilt i dag. Så nu vil jeg bare lige åbne den. Okay, og det første, jeg lige trækker op, det er bare denne her. Så ja, og så tænker jeg ikke, at det er. Det skal jeg nok også ikke. Det er en vanddrikketing, så kan man tage sådan en koppe ud, så kan man trykke, tage den ud, tage den ind, og så kan man sådan proppe vand i den her, og så kan man bare sådan hælde vand ned, og så kan man drikke. Det er sådan en slags lille vandbeholder ting. Så ja, og jeg synes bare, den var så sød, så den købte jeg. Så ja. Den er ret fin. Så sådan har jeg købt. Og så kommer der bare også sådan her, der altid kommer med. Bare nu. Og så har jeg bestilt sådan en cover og sådan til min telefon. Men det passer ikke til min telefon. Jeg har bestilt det forkerte. Så det er lidt, ja. Jeg har desværre bestilt det forkerte. Det er lidt ærgerligt. Så ja. Selvom det ligner nu meget, man kan bruge det til min, men det er det forkerte. Og så har jeg bestilt Santa Claus hernede. Ja, 3 Santa Claus har jeg bestilt. Her nu, i den her. Så det var lidt ærgerligt. Så ja. Det var lidt ærgerligt. Jeg kom til at bestille det forkert, fordi at min fordi da jeg købte min telefon, så ham manden nede i butikken, han sagde, at min var en Samsung Galaxy A23 Plus, men min er en Samsung Galaxy 14 5G. Så det var lidt ærgerligt. Så ja. Det var lidt ærgerligt. Så det var det forkerte. Og så har jeg bestilt sådan noget her. Altså noget. Altså sådan noget. Læger til aften. Hvor man kan lave alt muligt ud af det. Ja, det tænker jeg på, hvad er noget sjovt noget at lave, og så er sådan nogle ting nu. Så det har jeg også bestilt. Og så har jeg bestilt sådan nogle her, sådan nogle ører, og sådan, hvad er det for noget? Jeg tror faktisk ikke, at de med. Det var de ikke. Det var bare et cover til dem, åbenbart. Der står, at de var med, men selvfølgelig er de ikke med. Så ja.
så det var lidt ærgerligt. Derfor kommer, hvor jeg kan bruge sådan noget. Så det var meget ærgerligt. Nå ja, så har jeg bestilt noget her. Så har jeg bestilt noget her tabler. Jeg skal bruge til noget. Ja, det er noget tag, jeg har set på TikTok, man kan lave alt muligt med. Det er ret sjovt. Så det har jeg bestilt. Det koster 5 kroner, så jeg håber, jeg ikke bestilt. Så har jeg bestilt en hel masse af sådan nogle her sjove, nogle man kan trykke på. Der er ikke lige sådan noget agtigt gummi. Bare sådan en lille gummi. Ja, I skal lige tage mine fingre. Ah, så beskidt. Jeg skal nok have vasket dem. Det er bare sådan nogle små gummi. Det gjorde ret sjovt. Så har vi det. Så har vi det snor. Det kan man lære. Jeg mangler snor. Så ja, jeg har ikke mere snor bag. Det er faktisk noget hentemænd i et snor. Og så har jeg bestilt. Så har jeg bestilt et armbånd, hvor der var et S på. Så ja, det er meget flot. Sådan, hvor der er et S. Lidt stille. Sådan, nu kan jeg bedre se, at der er et S. Bare et S på. Så ja. Og så har jeg bestilt sådan her limonehandske, eller aktie, hvor der er sådan to, hvor der er sådan to hænder, der holder hinanden. Det er så cute. Og så har jeg en sylokul. Det er bare så cute, den her. Og så har jeg bestilt nogle her limonehandske. Ja, jeg ved det godt, jeg bestiller altså sådan noget vanille ting. Det må godt have sættet på plads. Det skal jeg lige have det sagt til. Bare sådan noget vanille ting. Det er ret sødt. Og så er der mere af det her, og så har jeg bestilt. Jeg kan lige vise det. Og så nogle to veninder, hvor at det er sådan en måne. Nej, ikke en måne, en sol. Hvor. Hvor det kan sidde sådan her sammen. Så ja, det har et klip. Det er også en mini halsket. Faktisk. Eller noget andet. Nå, så har jeg bestilt en tre armbånd her for 9 kroner. Så ja, 3 for 9 kroner. Det var ret godt. Så tror jeg bare, at jeg kan sådan have det til. Det er bare sådan, synes jeg bare sådan noget.
Ja, og det er inde på en nej, men det er sådan her. Og det er inde på en hjemmeside, der hedder Shein. Så ja, hvis nogen, der er ikke noget, der kan finde. Så ja. Så ja, så har jeg trækket sådan noget her plastik ting op. Jeg ved ikke lige. Nu ved jeg, hvor godt det er. Jeg har bestilt. Det kan nok genkende den. Så der ikke mere. Nå, men jeg har bestilt en en diamond pendant. Her med alle sådan her, men jeg har aldrig prøvet før med sådan nogle firkanter. Det har jeg aldrig prøvet, sådan det er sådan med firkanter, og jeg har altid prøvet de runde her. Det er spændende at prøve, og I må gerne lige se, hvad fanden det er billede. Men det er fordi, altså man kunne få sådan en hvor man slet ikke ved, hvad det er. Sådan, at man bestiller en, hvor man ikke ved, hvad det ved, som er, man skal lave. Så det er ret spændende at se. Så jeg ved så ikke engang, hvad der er på den. Den holder godt over meget. Det er bare lige at rette lidt ud. Ej, man skal lave den først, før man kan vide, hvad det er. Nå. Okay, det bliver spændende. Nå. Men det, man kan ikke se, hvad det er, før man har lavet den. Så det bliver spændende. Så det laver jeg en video om, når jeg er færdig med at lave den. Den skal jeg måske lave bagefter. Så laver jeg lige en video om, når jeg er færdig med den. Og se, så kan I se, hvad det er. Nå ja, så er det stilt til noget her. Og så er det sådan noget kreativt noget. Det er bare sådan, hvor man har sådan en plade, og så man får sådan nogle dyr på, og så skal man bruge den. Vand på, og så bliver det sådan, så hænger det sammen. Hvis man propper vand i den der, så hænger det sådan der. Ligesom perler, bare med, at man skal proppe vand på. Det er lidt ligesom sådan noget der, man kan bare med, at man skal proppe vand på. Så ja, det er bare det, jeg har. Og så har jeg bestilt så en her højtaler. Så ja. Jeg ser sådan her højtaler. Ja. Ej, nu tager det posen ned igen. Den der pose. Så, der er lige tre ting tilbage. Og der var lige en til. Og så er der flere ting. Så lige sådan, der er flere ting. Og så er der lige, nej, det var der ikke. Så er der ikke. Så er der ikke mere. Tilbage. Slut. Eller jo, der er, eller i posen, der er stadig mere her. Okay, så har jeg bare bestilt sådan en her nøgler. Jeg vil lige åbne den.
Jeg har bare bestilt sådan to nøgleringe her. Og sådan lidt ligesom min ende. Og så skal den til sådan en pussebrik. Det er den, der sidder inde her. Oh. Det kan den ikke. Eller kan den? Nej, det kan den ikke. Nå, det kunne den vist ikke. Nå, det var meningen, den her skulle sidde inde i den her, men det kan den ikke. Det er jo bare ikke lukket. Og så har jeg bestilt en til nøglering. Og den her nøglering har I set før. Med sådan en dås og nøgle. Ja. Den har jeg bare bestilt igen. Fordi at den jeg havde den her med hun, eller den. Både min er blevet væk, og hendes blev også væk. Og så fandt hun den igen. Og så bestilte jeg bare den ene. Så bestilte jeg bare den. Så har jeg bestilt nogle her ringe. Den kan jeg også lige åbne. Okay, den første ring. Den anden ring. Den tredje ring. Jeg håber, I kan se. Den fjerde ring. Den femte ring. Den sjette. Den syvende. Åttende. Og nye. Ja. Ni ringe. For 9 ringe for 5 kroner, før det var, det kostede. Så det var ret billigt, så det tænkte jeg, det. Det tænkte jeg, det kunne være. Skal lige. Så billige ringe. Og så har jeg bare bestilt mere panserglas. Så ja. Mere panserglas. Sådan der ikke passer til min. Ret ærlig. Så ja. Men det var faktisk bare alt for den her video. Så jeg vil bare lige sige tak fordi I så med. Og håber I kunne lide mit haul. Så ja. Tak fordi I så med. Vi ses og god dag.